Så er jeg tilbage. Nu har vi 3 bad boys, så lad os se, hvad vi får. Først 10 gange 85. Altid så, det får vi altid til at starte med. Ikke Barella, det kan jeg ikke magte. Hvad er sige? Ja, det var fordi, jeg har allerede Barella duelet. Nej, jeg fik en duelet. Wow, vi tager den op for enden af, vi fik Roy Keane, kan se. Dublet Oblak. Nej, jeg magter ikke en dublet Oblak. Jeg ved godt, vi kigger væk, altså vi kigger væk, altså kig væk. Ja, vi kigger væk, sådan. Ja, jeg kigger væk, ja. Det var hårdt det der, men næste bad boy. Vi tager den for statsene, vi ser lige, hvad man får her for touchen, for der ligger altid en eller anden dårlig touch. Lidt frembung. Vi tager den hernede fra. Vi tager den herfra. Rüdiger, Simons, Campbell. Okay, det er faktisk noget. Okay, jeg magter ikke, vi tager den. Simon! Fedt egentlig. Fedt, vi fik Simons. Det er væk, vi kigger altså væk, Normalt vil jeg bare lave endnu en SPC, men det magter jeg ikke lige nu, så ja, det. Næste bad boy. Vi snor rundt. Ja! Hvad? Guldkort! What? Det har jeg aldrig fået sådan en lortefag. Ej, der skal ligge noget banger, baby. Cantona, så ned 10. De har det. De har kakio. Fuck, det var fedt. Nå, hej.